Prøv at se, hvor jeg kan stå. Vi kigger. Jeg kan stå deroppe på stigen. Nå, jeg kan teleporte mig deroppe, så falder jeg ned. Det kan jeg så ikke lige mene, jeg går nok. Jeg kan stå der. Nå. Fail. Come on, Luff. Det kan jo easy. Hoj, Luff! Ja. Der står en Junkrat op til på bygningen. Peter, gør klar med missil så. Jeg giver damage boost for missil på ham. Fyr! Jeg ramte ham ikke. Nå. Ja, det var fordi han stod bag busken, så jeg satte. Jeg fik Bastion. Det var verdens værste regnart, det der. Hold da kæft. Der er roligt, Peter. Jeg holder dig heal. Jeg er ude. Det er også. OB damage. Hvor skal vi hen? Jeg ved det ikke, men ja, du har damage boost på. Damage boost. New mob. B. Ja. Du ved godt, du kan flytte dig, når du er den der stance, ikke? Ja, ja. Det er bare fordi, jeg gik der. Åh, jeg holdt dig bare kørende! Ja, jeg Og jeg har brug for liv! Jeg er i gang. Fem liv tilbage. Spricht underbejde før, doktor. Åh, oh, bag dig. Bastion kører rundt op på den der plade. Fik Bastion. Nice. Ulti. I need healing. Oh fuck, man. Jeg nåede lige at rest i samme sekund, jeg døde. Jeg dræbte lige dem alle sammen. Nice, GG. Jeg nåede lige at rest både Reinhardt og Jakob lige det, jeg døde. Fuck, det gik stærkt, den ja. Der, man. Ja, hold da kæft. Hvad får han den? Fucking nu! Det er så godt. Det er, jeg stod bare og ventede på, at han havde nakket, Brunner. Hvis det ville ske, jeg svarer. Nope. Prøv at se, det var lige på sekundet, jeg døde. Jeg gik kraftigt meget ind og slog 4 ihjel, og jeg fik en der triple kill. Jeg giver mig selv. Jeg giver jer. Fordi jeg var super. Play of the game. Ved I hvem jeg giver den? Jeg giver den til Bastion. Nå, det er vildt. Ja. Yeah. Hvad så, Skar? Hvad så? Forræder.